Det, som skolereformen har givet os, det er en mulighed for at samarbejde mellem for eksempel biblioteker og folkeskoler. Og det, som er vigtigt i det her, det er, at folkebibliotekerne bevarer deres egenart i det samarbejde. Det, som man kan på et folkebibliotek, det er at skabe en oplevelse. Kulturel oplevelse med litteratur, teater, film og andre ting, udstillinger. Og det er den oplevelse, som børn i alle aldre har brug for. Det er vigtigt, at alle børn har adgang til det, så vi skal bevare vores folkebiblioteker. Og vi vil rigtig gerne samarbejde med dem i skolen.